Det her det er vores første podcast fra Foreningen Frihed for Ukraine, og jeg sidder her sammen med Michael Andersen, som er næstformand i foreningen, og jeg er Jens Alstrup, som er formand for foreningen, og jeg rejser ofte i Ukraine som krigsreporter ude fra krigszonen. Men i dag skal vi tale om spioner. Ja, det altså så meget som man nu kan finde ud af som almindelig lægmand. Det er jo en lukket verden, men det er vel mere om, kan man sige, de offentlige informationer, som er tilgængelige, sådan hvad man sådan kan google sig frem til. Også i forhold til misinformation, og måske nogen sender misinformation ud om spioner. Ja, fordi jeg fik jo en henvendelse fra ukrainsk side, officiel side faktisk, bortset fra at det ikke var så officielt endda, om at kigge på historien om en tidligere KGB-spion, som vi ved er tidligere KGB-spion. Ja. TASS-rapporter i USA, og der var sådan en artikel om ham med en masse pop-up-reklamer for casinoer og andet, og det er vel ikke sådan lige det medie, man normalt bruger, så, men du kiggede på det? Ja, altså du bad mig om at undersøge det, og ja, så det er sådan en, kom ind på, linket var til en forholdsvis obskur hjemmeside, med en masse pop-up reklamer, men der var en artikel om Yuri Borisovich Shvets, som er en tidligere KGB-agent. Artiklen kan jeg bedst beskrive som en smedekampagne. Altså, det er en kraftig kritik, så man spørger sig selv, om den er berettiget, fordi det var sådan udelukkende en miskritisering af personen Yuri Shvets. Og når noget er så tyk og kraftig en miskritisering, så bliver man næsten helt mistænksom, at hvorfor vil man have altså vedkommende ned, ikke? Og han er jo ikke helt ukendt, Yuri Shvets. Han er blandt andet der har skrevet en bog sammen med den amerikanske journalist Craig Unger. Han skrevet bogen American Compromise om Trumps angivelige KGB/FSB-forbindelser. Ja, fordi vi ved, at at Shvets var spion. Han var TASS-journalist i Washington, ikke sant? Ja, det var han i 80'erne. Og det var almindeligt, at de sovjetiske spioner var, de sovjetiske journalister også fungerede som spioner. Så det er veldokumenteret. Han har selv skrevet om det. Der er flere kilder på det. Og han var under uddannelse i KGB samtidig med Putin. Ja, så det er jo et højtstående galleri, han har. Det er det jo. Og han er fra Kharkiv i sovjetisk Ukraine, så han er jo ret beset ukrainer. Ja, men der skal man måske passe lidt på, fordi når det er Sovjetunionen, så er man måske ikke nødvendigvis ukrainer, hvis man er fra Kharkiv, og man flyttede derfra og bosatte sig i Rusland. Ikke? Og det er sådan lidt så... Han var måske, man kan sige, fra Kharkiv var ikke det mest ukrainske område i sovjetisk Ukraine, og så eller ukrainsk talende. Men det flyder lidt sammen, så han er lidt svært at definere. Men jeg tror, han definerer sig selv som amerikaner med ukrainsk baggrund, fordi han blev senere amerikansk statsborger. Ja. Efter han så fungeret, der sidst i 80'erne fungeret som TASS-reporter, så i Washington, så rejste han hjem til det nu uafhængige Rusland, og så få år efter i 92-93, så emigrerer han til USA. Og der fungerede han som sådan en slags rådgiver, og sådan en, der kunne fortælle om, det var meget mere åbent dengang, at kunne fortælle om, hvordan KGB havde opereret i USA. Ja, men der var det jo også meget mere åbent. Det var 1990'erne, det var Boris Jeltsin, der var adgang til mange arkiver, selvfølgelig ikke til hvad som helst, men meget var åbent. Det var også en periode, hvor man i Vesten var meget interesseret i KGB. Man var også interesseret i KGB rent kommercielt, fordi
rigtig mange af de oligarker, der opstod i 90'erne, var tidligere KGB-folk, fordi de havde et utroligt netværk, som næsten ingen andre havde. Ja. Så der var masser af sammenfald i den periode. Nemlig ja, så det er sådan en, han er det, kan man sige, i den kategori. Og så sker der så det omkring, da Trump han under sin valgkampagne, han bliver mere sådan kendt, og det bliver mere kendt, at han skal være stille op som præsident, ikke? Og så begynder han sammen med journalisten Craig Unger at undersøge Trumps angivelige russiske forbindelser. Så han var hovedkilde til bogen American Compromise af Craig Unger, hvor han fortæller, at han i 80'erne skulle forsøge at ligesom gøre sig venskabelig med Trump, som ønskede at drive et hotel i Moskva. Og de snakker det er jo Gorbachev-tiden, ikke, hvor de første vestlige joint ventures blev mulige, altså i Sovjetunionen. Så det var stadig et kommunistisk land. McDonald's og så videre, Polaroid-kamera, som en sådan obskur ting. Så der var han en del af det, og så han åbenbart de set hans personkarakteristik var perfekt, fordi han var forfængelig, og han havde sådan han var en person, som man kunne arbejde med, tænkte KGB. Så det på baggrund af det formoder, at det er sandt, men det er jo ikke sikkert. Der skriver han den bog, American Compromise. Ja, der han kigger til bogen, til Ungers bog. Ja. Og så spolede vi frem, fordi det er sådan, vi skal ikke have sådan meget detaljeret spionhistorie, men alligevel, hvorfor er det så, at Ukraine er i dag pludselig er interesseret i ham? Jamen, så er det sikkert, at han driver så en YouTube-kanal, hvor han uge efter uge på russisk henvendt til et ukrainsk publikum fortæller om krigen og krigens forløb. Og der kommer han med i de YouTube-videoer kommer han med nogle beskyldninger, som måske kunne irritere Ukraine retmæssigt kunne irritere dem, men en masse grundløse beskyldninger. For det første så i dagene op til krigen, altså inden den 22. februar 2022, så hævdede han, at Rusland ikke havde til hensigt at angribe Ukraine. Ja, det var den 24. de angreb. 24. Ja. Og sådan har der været meget. Der har været mange den slags episoder. Han anklagede Reznikov for at være korrupt. Og Reznikov er forsvarsministeren tidligere. Så det, man kan sagtens se, at Ukraine har set sig galt på ham. Og de anklager ham også for at være FSB-påvirkningsagent. Og det er jo sådan ret alvorligt, i og med, at han ikke er russisk statsborger, han er amerikansk statsborger. Det er jo ikke noget, jeg synes, man kan udenbart i hans historik, så er han en meget dårlig agent. I hvert fald i forhold til, at han var kronvidne i Litvinenko-mord. Ja, det er ham, der blev forgiftet med polonium radioaktivt materiale i London. Og han virker sådan anti-putinistisk, må man sige, ikke? Ja, han har også gennemgået noget af det materiale, som Litvinenko anklagede Putin for, og har verificeret, at det var rigtigt eller forkert, for så vidt, at man nu kan, hvor meget man nu kan tillægge det, men det øger jo i hvert fald troværdigheden jo. Ja, jeg er svært ved at se ham som russisk agent, ikke? Det er han simpelthen for, der har han, kan man sige, ødelagt så meget af Putins agenda til det. Men samtidig så spiller han et eller andet underligt dobbeltspil, hvor han virker pro-ukrainsk på ukrainsk side, men samtidig kritiserer den ukrainske krigsindsats
uretmæssigt. Og man kan sagtens kritisere den ukrainske krigsindsats, men han kommer med nogle mærkelige beskyldninger. Og så han, men måske kan det også være, at noget af det er berettiget, fordi han har lavet sådan en hotline, hvor man kan ringe ind som en mistanke om korruption i den ukrainske hær, eller ukrainske magtapparat i det hele taget. Og det kunne måske også gøre nogen i Ukraines magtapparat give en modvillighed over for Schweiz. Det er svært at sige. Ja. Men det er jo, men der er jo mange måder at kunne være påvirkningsagent på. Det kunne jo også være, at han er det ufrivilligt. Det kan være, at han er det ufrivilligt, uden han ved det. Ja. En af de ting, du har lagt mærke til, som du fortalte mig, før vi startede på samtalen her, det var, at han forekommer at være meget forfængelig. Så hvis nu, at der er en... Han var jo samtidig med Putin på KGB-uddannelse, det vil sige, de er pensioneret i dag, og der kan jo godt være et par af dem, der nåede at blive generaler eller lignende. Og det kunne jo tale lidt til hans forfængelighed, at de kommer med nogle rigtig spændende historier, som måske er plantet. Altså i forhold til, at han emigrerede til USA i begyndelsen af 90'erne, så må man jo nok tro, at det er nogle meget forældet KGB-forbindelser, han har. Det er jo over 30 år siden, ikke? Eller 30 år siden cirka. Ja. Så inden så må de være helt visne, de forbindelser. Men så kan det være måske, at han på en eller anden måde har fået en kontakt i FSB eller SVR, som fodrer ham med informationer, som han synes, måske har en idé om, er meget eksklusiv, som han skal bringe på hans kanal. Og det kunne jo faktisk være, at på grund af hans forfængelighed, han har den YouTube-kanal, der hver dag flere gange om ugen skal komme med revolutionerende nyt, så tager han mod de informationer med kysshånd, men uden selv sådan at være bevidst om det, så skader han Ukraines sag, og ukrainerne også for officielt hold, tror jeg, sådan lidt ment, at han sådan skærer og, i forhold til indsamlinger, skærer den støtten til Ukraine, fordi han blandt andet nævnte, at Javelin missilsystemerne, de antikampvogns missilsystemer, de var endt blandt mellemøstlige terrorister, simpelthen solgt på det sorte marked. Og det er, den er debunked, den historie der, det er der intet, der tyder på. Så det greb du af den blå luft, ikke? Ja. Men det kunne jo typisk godt være noget, han har fået undercover fra en KGB-kilde. Information, han har fået, ja. Ex-KGB, Ex-KGB, ikke? Det. Mange år siden, det hed det. Lige præcis. Men det kunne godt være. Altså, han virker forfængelig. Sådan lidt, det som han har sådan selvbrun og permanent hår, ikke? Han er en ældre mand, ikke? Og sådan, det er noget ting, det bare sådan, det virker lidt mærkeligt med ham, synes jeg. Men det er jo kun min subjektive objektiv opfattelse. Ja, så i virkeligheden er det meget svært at finde ud af, hvad han egentlig er. Det er meget svært at finde ud af, hvad der er op og ned. Men man kan så godt forstå, at Ukraine er forbandet over ham. Men det, som er interessant, det er det smedebrev, som jeg vil kalde det, uanset om det er berettiget eller ikke berettiget. Det har spredt sig over alle steder, til Facebook, til Twitter, til Quora, til alle steder, og Telegram selvfølgelig. Den oprindelige historie, den bliver gentaget ord for ord i, jeg ved ikke, utallige hjemmesider, og jeg kalder det et smedeskrift, simpelthen, fordi det er det jo, altså uanset det er berettiget eller alt. Det smedeskrift, som jeg fik link på oprindeligt, og som er på det her underlige medie med pop-up-reklamerne. Det har spredt sig. Og det har spredt sig til også lødige medier. Også lødige medier, ja. Men skal vi så ikke også lige huske der, altså helt tilbage i KGB, da det virkelig var KGB, for eksempel historien om Sakharov, at Jelena Bonner bare var skabagtig og slet ikke syg. Det var historier, der først blev spredt i kommunistisk kontrollerede medier i Frankrig, Danmark og USA. Og så videre, der var 3 uafhængige kilder. Så begyndte mere seriøse medier også at tage det. Og da de så begyndte at tage det, og det var noget, der var meget op i tiden der i 80'erne, og det var de tidlige 80'er, så begyndte også rigtige medier, altså med stor vægt, at tage det.
og referere til det. Altså, det er jo en gammel arbejdsmetode, og jeg vil for den sags skyld tro, at altså en marketingafdeling i en stor virksomhed, der vil sælge et produkt, bruger sikkert også den metode. Der er det sådan mere harmløst, ikke? Men her er det jo selvfølgelig meget alvorligt, især hvis der er nogen, der aktivt deltager i at sprede det. Ja, det er også mit indtryk. Altså, det er sådan et klassisk smedskrift, og derfor kan det godt være berettiget, men ligefrem anklage ham for at være sådan en FSB-dobbeltagent, er det ligesom, at alt det så konspirationsteoretisk, og det fratager fuldstændig muligheden for, at han bare kan være et gammelt fjols, som skærer Ukraines sag ubevidst, bare fordi at han har sådan en YouTube-kanal, og hele tiden skal være, kan man sige, have sin berettigelse. Det forholder sig ikke til, at muligheden for at bare kan være gammel fjols. Det behøver ikke være så raffineret. Nej, og da vi ikke har mulighed for at tage dem ind til et 3. grads forhør med diverse KGB-metoder, så må vi jo nøjes med at gætte, og det kunne jo altså være, at han i virkeligheden bare er et gammelt fjols, der er forfængelighed, kommer med mærkelige konspirationsteorier, som der jo er mange af i Rusland, og også i Ukraine. Mindre grad i Ukraine, men i høj grad i Rusland, fordi de har jo aldrig kunne stole på myndighederne. Og det giver jo basis for, at historierne kan jo løbe og blive helt vilde. De konspirationsteorier, vil jeg sige, er stærke i alle de tidligere socialistiske lande. Altså ikke bare Østeuropa, også Centraleuropa, men jo mere øst du kommer, jo særligt i det tidligere Sovjet, måske mindre i de baltiske lande. Det er jo helt utroligt konspiratorisk. Og så på en eller anden måde er han blevet fedtet ind i det. Det er jo sådan min vurdering. Men han er også et gammelt fjols, som skærer Ukraines sag. Det skal man heller ikke. Og nogen vil have ramt på ham. Og der er mange sikkert, som ikke bryder sig om ham. Altså, det kan både være Rusland, som har et motiv til, at de ikke kan lide ham. Og det kan selvfølgelig være Ukraine. Ja. Også, så set herfra kunne vi godt gå ud fra, at det er berettiget, at man ikke bryder sig om ham, fordi han kommer med en række konspirationsteorier, der skader Ukraine. Det er helt bestemt. Ja. Og så hvordan den så end er opstået. Vi har jo hørt fra en KGB-kilde, jeg har, hvem der skulle have skrevet smedeskriftet på grund af formuleringer og lignende, der skulle være karakteristisk for en ganske bestemt person. Og det er også en tidligere KGB-mand. Så vi er virkelig ude i noget konspiratorisk, og det som min kilde siger, jamen det er bare 2 gamle idioter, der hele tiden slås mod hinanden. Det er den anden agent, det er Leonov, du tænker på, ikke? Jo, det er det, ja. Som har arrangeret demonstrationer foran den ukrainske ambassade i Washington. Ja. Med henblik på ikke at skal levere våben til Ukraine. Som jeg har jo hørt det refereret, så er det, at man ikke bruger pengene fra Lend-Lease, så man ikke får våben nok til Ukraine, og det er Biden, der holder tilbage for ikke at hjælpe Ukraine. Ja, det er sådan, det var, ja. Så Biden har en skummel plan om, at Ukraine skal ikke få våben, og derfor får de ikke lov til at få midlerne frigivet fra Lend-Lease-aftalen. Det er sådan en anden interessant misinformation, som jeg tror må stamme fra Rusland af. At det er sådan en omvendt psykologi. Der er nok meget, der tyder på, at Rusland kunne være mere interesseret i, at Trump var ved magten inden Biden eller en hvilken som helst anden demokrat. Og så har der, kan man nogle steder på sådan noget misinformation, som henvendt til amerikanerne, også til ukrainerne, at Trump vil være en bedre støtte for Ukraine, end Biden eller demokraterne vil være. Med den henblik, at det er han nok ikke. Men så hvis man ønsker mere støtte til Ukraine, så skulle man stemme på Trump, fordi altså, han vil forøge støtten til Ukraine. Men
Det gør han jo nok ikke. Nej, altså Trumps egne ord er jo, at han vil stoppe støtten til Ukraine. Så det er jo, men jeg har jo selv mødt en i Ukraine, faktisk i Kharkiv i øvrigt, som jeg havde en middag med, og det var meget interessant. Og han var overbevist om, at Biden modarbejdede Ukraine. Men man må vel sige, med alle de milliarder af dollars, USA bruger til Ukraine, så er det jo en dyr måde ikke at hjælpe på. Ja, så der er helt klart interesse i at skulle tegne Trump i et positivt lys, også i Ukraine. Ja. Jeg skal så sige, 2 dage før jeg mødtes med ham, der støtter de her teorier, det var altså i datid, fordi 2 dage før jeg mødtes med ham, holdt Trump den tale, hvor han afviste, at ville sende noget som helst til Ukraine. Ja. Og det kunne min kontakt altså ikke lide at høre. så måtte han jo indrømme, at Biden måske alligevel nok var god nok. Så det findes den form for omvendt psykologisk misinformation. Ja, det er, ja. Og jeg kan jo ikke sådan rigtig nævne navne og sådan noget i det her, fordi det er jo sådan lidt skummelt miljø og den slags ting. Og jeg passer selv meget på, hvad det er, og må selv vurdere fra gang til gang, hvad jeg vil bruge og ikke vil bruge. Og den her, må jeg sige, var jo en af dem, jeg holdt ud i strakt arm. Det må jeg sige. Det er nok meget fornuftigt. Men det var i hvert fald interessant. Ja, men tak for denne gang, Michael, og vi tales snart ved igen om en anden spionhistorie, som er meget kulør. Jeg håber, det bliver godt.